jagtfeber i New Zealand. Her følger vi Torben Lyngsø og Kenneth Pedersen på jagt og fiskeri i den utrolig flotte newzealandske natur på Nord- og Sydøen. De nedlægger flere kapitale trofæer. Oplev Torben på hans livs fisketur. Filmen er meget nervepirrende med mange spændende jagt- og fiskeriscener. Poul Erik Madsen var bag kameraet, da de to jagtkammerater Torben og Kenneth oplevede den storslåede newzealandske natur. I filmen nedlægges kron og sikahjort, vildfår og ged, samt thar og gemse. Endvidere kan du opleve Torben jage havets storvildt og blandt andet fange sit livs marlin.